Philadelphia uplink successful. Et spil designet til det nye årtusind. Et spil designet til at give spilleren den ultimative følelse af realistisk fremtidskamp. I denne gigantiske konflikt indsættes en lille specialstyrke på 6 yderst veltrænede soldater. Gruppen går under navnet 3SST. Nu lige lidt hed, det er en bogatyr. Kom nu, skyd nu. Hvor er I henne? Ja! Så må du skynde dig lidt mere, ikke? Nej. Det er nu det gælder, så kan du ikke være langsom. Skyd den i røven. Skyd den nu i røven for helvede. Jo, come on. Ja, nu ødelægger vi det der skjold. Så skal der helt ind i teksten nu. Kom så. Jeg er lige efter ham. Nu skyder missilerne opad. Skyder opad. Hurtigt dem her, skal vi ikke? Hvilket dæk lander vi på? Go! Skin mig, tror jeg. Rundt om kassen. Hvor er den? Den står. Hvor skal vi hen? Hvad er den der lyserøde dæk? Skyd! Skyd den nu, idioter! Det er nu, vi skal løbe. Den springer i luften! Den springer i luften! Hvordan får man fællesskærmen ud? Det ved jeg ikke. Enemy spotted. Luk røven. Enemy spotted. Så er det herfra. Vi optager ikke. Trussel spotted. Vi optager nu, ikke? Jo. Jo, godt. Trussel spotted. Hold nu kæft, godt. Anmodninger om forsyninger. Sådan. Vi har dem nu. Jeg skal med. Vent du på mig for helvede. Ja, så må du skynde dig lidt mere, ikke? Jeg tror, Det er nu det gælder, så kan du ikke være langsom. Nej, der er ikke noget, jeg Skyd den i røven. Skyd den nu i røven for helvede. Nej, jeg har ikke tid. Jo, come on. Nej.